God aften. Nu har du stillet ind på Inges hjørne, og det kan du gøre hver aften 21.30. Og nu i aften, der har jeg altså besøg af Askov, kalder vi ham kun. Han hedder nu Askov, Hans Askov Jensen. Men vi kalder ham altid kun for Askov, og I ved vist godt, at det er ham med violinen. Og kan vi ikke sige det på den måde? Så velkommen. Jo, tak skal du have, Inge. Jeg er så spændt på at høre, hvem du egentlig er, fordi man tror jo, man kender dig. Ja. Men nu vil vi gerne have, at alle seerne kan lære dig ekstra at kende og vide, hvad du er for en. For du er jo ikke rigtig bornholmer. Nej, og det bliver jeg desværre nok heller aldrig, efter hvad jeg har forstået. Jeg er det, der hedder en førter. Jeg kom til Bornholm i 1969. Min kone og jeg, vi havde mødt hinanden, min kone. Fordi ja, dine er første ægteskaber. Vi blev gift i 69. Det er det samme. Og der var det, vi slog os ned på Bornholm. Vi havde mødt hinanden på seminariet. Jeg er nemlig læreruddannet. Ja. Inger lige sådan. Og så slog vi os ned på Bornholm. Af to grunde. Inger, min kone, hun ville gerne begynde sin karriere som lærer et sted, hvor hun... Jamen, hun var jo også bornholmer. Hun er bornholmer. Hun er jo fra Øster Lars. Ja. Hun er fra Øster Lars. Det var jo... Hun var Nepper Christensen, der var provst i Øster Lars i 34 år. Hun er vokset op som præst. Der i præstegården. Ja. Og hun havde en formening om, at det var nok et fredeligt sted at begynde som lærer, hvis man tog til Bornholm. Og jeg var i den situation, at jeg skulle aftjene min værnepligt. Og så valgte jeg at blive CF'er, og da Inger gerne ville til Bornholm... Nå, du ville ikke slå ihjel? Jeg ville ikke... Nej. Det var sådan en holdning. Jeg vil ikke lære at bruge våben. Nej. Jeg vil gerne være med til alle hånde, humanitært arbejde, hvis det kom dertil. Så jeg vil gerne have den der uddannelse som CF'er. Og så valgte jeg simpelthen bevidst at komme til CF-kasernen i Allinge. Ja. Det var der ikke mange andre, der ville. De troede, det var en landsforvisning, hvis de kom til Bornholm, ved jeg. Er det ikke noget, men så kan man også få stort kørekort og sådan noget? Jo, det gjorde du ikke. Nej, det gjorde jeg dog ikke. Jeg blev vagtkommandør, kan jeg huske. Men, og det var grunden til, at vi slog os ned på Bornholm. Jamen, hvor kom I så til at bo? Jamen, vi havde ikke rigtig noget sted at bo i starten der. Altså, vi blev gift i sommeren, den 21. juni 1969, og så tog vi på, så boede vi i præstegården. Nå. Indtil den 1. oktober, der kunne vi nemlig få en lejlighed nede i Gudhjem, her hvor vi er nu. Er der lejlighed nede? Nej, men det var nede i Lykkegade. Der var en dame, der hed fru Anna Mørk, som boede på Bornholm i sommerhalvåret fra maj til oktober. Og når hun rejste tilbage til København, for at holde vinter derovre i hovedstaden, så lejede hun sit hus ud. Hvis der for det var måske også et helårshus. Det var et helårshus. Så hun skulle leje det ud, sådan set. Ja, det tror jeg måske, hvis hun kunne. Så kom vi til at bo i Lykkegade nummer 13. Jamen, kunne I så kun bo der om vinteren? Der boede vi fra oktober til maj. Ja, og hvad så? Blev så smidt ud? Jamen, så flyttede vi op i præstegården igen. Nå. Og der boede vi så... Indtil vi fik arbejde. Vi var jo også i den situation, at vi skulle tænke os om, hvor vi godt kunne tænke os at bo og arbejde. Mens jeg var CF'er det første år, det var 69-70 i vinteren der, der var Inger, der fungerede hun som årsvikar nede på Åre Kirkeby Borger Realskole, nede hos hr. Svensson. Altså, ja, det er den, der lå hen, der nu er Davidsskolen. Ja. Der fungerede hun som lærer dernede, men da det år var gået, så overvejede vi, hvor vi nu skulle søge job, sådan så vi ville gerne være det samme sted. Nå. Og på det tidspunkt, der var der ledige jobs overalt på Bornholm. Altså lærere kunne blive ansat hvor som helst. Mm. Jeg har ladet mig fortælle, at alene på Nexø skole var der 16 stillinger, der blev læst af det, man kalder ukvalificerede, altså ikke uddannede lærere. Mm. Men det endte med, at vi søgte at komme til Olsker Centralskole, og vi blev ansat. Altså, det var så morsomt dengang, fordi vi var slet ikke til nogen
Der var ikke noget, der hed nogen. Ja, det ved jeg ikke, om der var i skolenævn, men det var i hvert fald ikke obligatorisk dengang. Og der var ikke nogen, der sådan skulle eksaminere os på nogen måde om, hvad vi eventuelt kunne. I fik det kunne. Bare? Vi fik det. Nå. Vi blev inviteret over i inspektør Ejner Nielsens have. Han boede lige ved siden af skolen. Så serverede hans søde kone Karen, som også var skolesekretær, en kop kaffe og en ostemad, og så var vi ansat. Og skal vi ikke gå over og se på skolen, sagde Ejner så, kan jeg huske Ejner Nielsen. Og så gik vi over på skolen, og der stod et par af mine kommende kolleger, og ved spritduplikatoren kan jeg huske, der er nogen, der stod der og fedtede med den. Jamen, den var jo temmelig ny. Det var ja. Det var jo moderne. Ja, det var moderne undervisning dengang. Hvor mange elever var der? Hvor mange klasser var der? Dengang, det har altid været en 7-klasses skole. Det vil sige, der var lige en kort overgang, hvor der var en 8. klasse, kan jeg huske. Men det var lige starten af min tid deroppe, eller vores tid. Ja. Men det var skam en stor skole, en stor centralskole, for vi samlede elever op helt ned til Rø. Og i den sydlige del af Allinge by, så mange børn var der på Bornholm, ja. Så vi kunne fylde klasser op og have to spor. To spor endda? Hele vejen op til 7. klasse. Hvad fag fik du så? Mine fag, det var dansk og matematik. Sådan, det vil sige, at du blev klasselærer, ikke? Dansklæreren var jo klasselærer. Dansklærer, ja. Som samtidig var klasselærer. Og så sådan har det været hele vejen i de 34 år, vi var på Oskar skolen. at man havde altid man var klasselærer, og så for mit vedkommende, så havde jeg altid en klasse i matematik, altså en af de andre klasser. Det ville du gerne der. Have. Ja, og så havde jeg en masse musiktimer. Nå, det fik du straks. Ja. Jamen, det var der ingen andre, der ville have. Jo, der var andre, der havde musik, men efterhånden, jeg ved ikke hvorfor, så fik jeg, tror jeg nok, hovedparten af musiktimerne på skolen. Og det synes jeg jo var meget spændende, for det var mit andet linjefag. Jeg havde dansk fra seminariet som linjefag, og så havde jeg musik. Nå. Så var og du så, havde, så var jeg godt kørende, synes jeg. Der, og jeg lagde jo stort ud med, at jeg ville jo lave skolekor. Ikke nok med undervisning, musikundervisning. Jeg ville også lave skolekor. Og det skulle være i den helt store stil. Hvad vil det sige? Det vil sige... Og når jeg siger det, så det, når jeg valgte det, så er det fordi, jeg er selv sangerdreng. Men det kan vi snakke om ved en anden lejlighed. Nej, det synes jeg ikke. Det skal jeg gerne. Jeg har gået på sangskolen i sin tid, da jeg er jo fra København. Var så heldig at komme på sangskolen og gik der lige til at blive student. Jamen det er ikke alle, der ved, hvad det indebærer, at du så kommer med i et bestemt meget fornemt kor, som hedder... Ja, Københavns Drengekor. Ja. Ja. Og det er jo ikke noget, enhver idiot kan komme ind i. Nå, nej. Nej, men altså, det foregik på den måde, at jeg var jo som et almindeligt skolebarn i Københavns Kommune. Jeg var begyndt i første klasse ude på Amager, hvor vi boede. Det er sjovt, jeg har hørt, at du var født i Slagelse. Ja, jeg er født i Slagelse, men er vokset op i København. Nå, sådan. Ja. Ja. Når jeg er født i Slagelse, så var det, fordi min mor stammede fra Slagelse, og da hun skulle føde, da jeg lod mig føde, eller da hun ventede mig, så valgte hun der det var i krigens sidste dage, hvor der var vældig... Sjælhuset var lige blevet bombet kort før krigen sluttede, og der var en vældig, uro i byen. Så valgte mine forældre, at min mor skulle tage ned til Slagelse, og føde sit første barn. Sådan, du er ikke vokset op i Slagelse. Jeg er ikke vokset op, ingen gang, da du var lille. Men det vil sige, altså, kom du så først på en almindelig kommuneskole og søgte derfra? Da jeg var de der 7 år og var nået den skolepligtige alder, eller undervisningspligtige alder, så kom jeg på Sundparken skole ude på Amager. Det var vores skoledistrikt. Og da jeg havde gået der i 2 år, knap 2 år, så fik jeg en dag et brev med hjem til mine forældre fra min sanglærer, at hvis det var sådan, at de synes det var at de ville gå med til det, de synes det var en god idé, så kunne jeg komme til optagelsesprøve på det, der hed Sangskolen. I Hindegade? Den lå inde midt i København, ved Store Kongensgade, mellem Fredericiagade og Hindegade. Ja.
Det var den gamle sangskole. Det var en gammel skrummel bygning fra 1864, kan jeg huske. En vældig gammel bygning, som oprindeligt hed De Forenede Kirkeskoler, men som var... Det var drengekorets skole. Ja. Og drengekoret, det var jo et kor, der var opstået på grund af, at den store, berømte korleder, Mogens Wøldike, i samråd med en af Wilhelm Hansen-brødrene nede fra Wilhelm Hansen-forlaget, de lå jo lige nede i Gothersgade, ja. De havde fået den idé, at København burde have et drengekor på samme måde, som man i Wien havde det, der hed Wienersängerknaben. Og vi er altså helt tilbage i 1924. Mm. Det er meget sjovt, for de har det nemlig 90-års jubilæum. Var så ikke i Slotskirken i Gerkonsen? Jo, jo. Ja. Altså, der skete det, at Wøldike og Wilhelm Hansen, de fik Københavns magistrat med på, og skoleforvaltningen med på, at den idé, den skulle føres ud i livet, og at man skulle have sin egen skole, hvor børnene, ligesom i Wienersängerknaben, hvor de dels fik en sanglig uddannelse, en musikalsk uddannelse, med alt hvad det indebærer, plus at de fik en almindelig skoleuddannelse med almindelige skolefag. Mm. På et vist plan, sikkert. På et vist plan. For jeg ved, at det var... At børnene skulle være dygtige i de første klasser, der at komme ind. Ja. Det, der var ideen, det var, at når man hævde sådan nogle, og det var kun drenge, for det var jo et drengekor, og det der med, at det skulle være et drengekor, det var et gammelt ideal, man havde helt tilbage fra renæssancen. Altså, drenge synger også bedre end piger. Mener du det? Ja, det synes jeg, det gør. Deres klang er bedre. De har en anden klang, og det er den originale klang, som man brugte helt tilbage i renæssancen, og helt op i Wienerklassikken. Haydns Skabelsen er også skrevet til, så vidt jeg mener, eller husker, til drengekor. Mm. Men det er en anden snak. Mm. Det er også, til en vis grad var det også for at efterligne de der kastratsanger, man brugte. Men du vil jo nok kunne fortælle nu den næste halve time om en hel masse oplevelser, du har haft der. Det bliver vi jo nok nødt til at gå lidt let henover, for ellers kommer vi. For du har jo så meget, du skal fortælle. Nej, men det jeg ville så frem til, det var, at den uddannelse, man fik på sangskolen, det drejede sig om fra 3. underskoleklasse og i hele grundskolen og hele vejen op, til man gik i overgang. Der havde man 6 sangtimer om ugen. Og man gik jo ikke i overgang, før man var 14-15 på 16 år. Det gør man i dag. Jeg havde kammerater, der gik i overgang i 1. G. Ja. Det har ændret sig meget. Ja, desværre. Det er alt sukker. Ja. Tror jeg. Nå, men i hvert fald, man fik en vældig grundig uddannelse i hørelære og teori allerede fra 3. underskoleklasse. Og når man nåede til 5. klasse, så kom man med i kirkekoret, som havde søndagstjenester. Og det var dengang i Slotskirken, Christiansborg Slotskirke. Og det var selvfølgelig, fordi Mogens Wøldike, han korets leder, han var organist og ansat som organist i Slotskirken og Holmens Kirke. Ja. De hørte sammen, de to. Ja, det gør de stadigvæk. Det gør de stadigvæk, og det ved du alt om fra din søn. Ja. Nå, men det jeg vil frem til, det var, at den uddannelse, som jeg fik der, den indikerede jo, at man sang et firestemmigt drengekor. Mm. Første og anden sopran, første og anden alt. Det gjorde man fra man var i 5. klasse. Lige så snart man kunne komme i gang med at synge i koret, og fik en vældig træning i det. Så da jeg startede som folkeskolelærer, nu kommer jeg til det, jeg vil sige. Da jeg så kommer som folkeskolelærer med musik som linjefag ud i folkeskolen på Olsker Centralskole på Bornholm. Ja. Hvad gør jeg så? Så vil jeg lave et firestemmigt kor. Men du var ikke så klog at sige, at det skulle være drengekor. Nej. For ved du, hvorfor man skal det? Nej. Fordi drengene, de ryger ud, når der kommer for mange piger ind. Nå. Er det ikke din erfaring? Nej, det ved jeg ikke. Jeg har haft drengekor af samme grund. Nå. For hvis man ser det et blandet kor, så står der kun en artig dreng, der hedder Johannes. Nej, det er ikke rigtigt. Fordi, er det ikke rigtigt? Nej, fordi min erfaring er, for jeg, mange år senere kom jeg til at lave børnekor op i... Nej, jeg havde for øvrigt også et skolekor. Jeg lavede et skolekor, som jeg siger, det havde jeg i mange år. Men jeg kom også til at lave et børnekor op i vores kirke i Olskertegn Sogn. Og der kan jeg huske, der var en overgang, hvor der var flere drenge, end der var piger. Ja. Der var altså nogle drenge, der havde meldt sig til koret, som havde så meget prestige. Ja, eller, at de turde. At de trak en hel
masse andre drenge med sig. Ja. Og pigerne var jo ellevilde. Ja, det er klart. Over alle de drenge, der var der. Ja, det var fint. Men jeg startede altså... Firestemmigt børnekor. Ja, det gik heller ikke. Nå. Det siger sig selv. Hvorfor ikke? Man kan ikke... Jeg havde ikke indtryk af, at der nogensinde havde været kor før på skolen, så der var ikke nogen kortradition for det første. For det andet, så når man starter sådan et kor og gerne vil lave det firestemmigt, så starter man med at indkalde børnene til stemmeprøve. Det gjorde jeg i hvert fald. Og så prøvede jeg at dele dem op i første og anden sopraner, og første alter og anden alter. Det lyder fuldstændig vanvittigt nu i mine egne ører nu her nu om dagen. Ja. Det gjorde jo, at da der efter de første 80 havde mødt op til første prøve, så til næste prøve, så kom der kun 60. For de tænkte, det her det er nok svært at synge kor. Og næste gang var der kun 20 eller sådan noget. Er det rigtigt? Ja, så det gik fuldstændig op. Så du lader du være med at tage optagelsesprøver? Så lagde jeg det på, bare komme, uanset? Jeg lagde det på hylden, og så gik der et stykke, så lod jeg det hvile et stykke tid. Og da jeg næste gang forsøgte, så startede vi simpelthen med at synge enstemmigt. Ja. Men det er jo sværere at synge enstemmigt end flerstemmigt. Nej, men altså, så sang vi enstemmigt, for det var overkommeligt, og jeg valgte nogle sange, som lå inden for et stemmeområde, som de godt kunne klare. Og så begyndte jeg at skrive nogle sange, der var sådan rytmiske og spændende. Jeg skulle lige til at sige, er man ikke nødt til at følge med tiden, for børnene synger? Er jo ikke vant til at synge det der kedelige, noget, det vi synes er så dejligt? Der gik ikke ret lang tid, så var jeg i fuld gang med at lave en masse børnesange. Hvor der var gang i det. Ja, ja. Havde du også instrumenter med, så? Nej. Jo, vi havde, men det var, dengang var det mest sådan off-instrumentarium og sådan noget, man havde rundt omkring på skolerne. Og så. Man kunne godt lave nogle... Det er sådan xylofoner. Ja, ja. Men spillede du så selv til? Ja, spillede jeg guitar, men så fandt jeg ud af, at man blev så hæs, når man var skolelærer. Hvis man altid skulle synge melodien, mens man stod akkompagneret på guitar. Så jeg satte mig til klaveret efterhånden og lærte mig selv at spille det, der hedder brugsklaver. Så jeg kunne spille melodien i højre hånd og... akkompagneret i venstre, altså akkorderne i venstre hånd, og det løfter jo simpelthen. Ja. Hvis det så ovenikøbet er sådan et rytmisk akkompagnement, så kan det godt gå ind og blive lidt. Hvor meget tjente du ekstra ved at have de kor der? Nej, men jeg tjente ikke ekstra andet, end jeg havde. Det er der, jeg kan love det, du vil gerne. Ja. Nej, det var, jeg var så heldig, at min skoleinspektør, og det galt også den senere inspektør, Leif Rubæk, efter Ejner, han var død desværre i 1978, den tradition, den fik lov at fortsætte, så havde jeg så mange timer, som lå i mit schema til frivillig musikundervisning, så jeg kunne lave kor. Jamen, du underviser også i andre? Både kor, jeg kunne også lave frivillig guitarundervisning. Ja. I det hele taget er det lidt tankevækkende i de tider nu, vi har, hvor man snakker skoler og nedskæringer, hvor meget frivillig undervisning man kunne have. Det var jo ikke ualmindeligt, at lærerne gik hjem klokken 3 om eftermiddagen og havde timer altså til 3:30-4 dengang, fordi der var så mange valgfag, man kunne have. Ja. Men der var et af fagene hos os, det var altså musik. Guitar kunne de gå til, og så kunne de gå til kor. Samme spil. Men kor, var det mere end én gang om ugen? Det var én gang om ugen, I et par timer, eller hvad? Ja, sådan en times tid, en lektion efter skoletid. Når du så skulle dele dem op i flere stemmer, stod du så og tærpede, så den ene stemme, og så den anden stemme, sådan, mens de andre kedede sig? Nej, det tog vi sådan lidt, jeg kan dårligt huske, det tog vi sådan lidt andre. Du fik ikke nogen til at hjælpe dig? Nej, det prikkede jeg ud sådan ved klaveret, og så gik tog det små bidder og satte det sammen. Altså, det er meget spændende. Men det du lavede jo også, helt, du fandt jo også ud af at komme ind i noget helt andet musik. Vi har nogle billeder hængende her på væggen, som du måske kunne inspirere dig lidt til at fortælle. Det er sjovt, fordi sideløbende med mit skolearbejde, som jo indebar en helt masse musik, og som jeg har haft utrolig meget fornøjelse af. Koret kom også til at indspille. Vi lavede nogle indspilninger med børnesange, vi selv havde lavet. Det er dengang, der var det kassettebånd, man indspillede, og de er nu overført på CD. Mm. Men sideløbende med mit skolearbejde, der var jeg jo i kraft af, at jeg var musiker og havde spillet meget i København. Du kunne spille violin. Ja. Så skal vi lige en tur tilbage til sangskolen igen, for ved siden af den sanglige undervisning, den daglige undervisning for alle de der drenge i drengekoret,
så var der tilbud om en musikskole. Der var en musikskole, der hørte til også på skolen. Men det var frivilligt. Det var eftermiddagsundervisning. Ja, det var eftermiddag. Der kunne man vælge at gå til et eller andet instrument. Mm. Og der var så stort et udbud af instrumenter, så vi havde også et, vil jeg sige, et fremragende skoleorkester. Mm. Og det har de stadigvæk, ved jeg, ude på Sankt Anne. De eksisterer jo stadigvæk i skolen. Ja, nu er det jo en flot skole. Ja, nu er der også kommet tøser, og det er noget helt andet. Ja. Men de har jo et stort symfoniorkester nu om dagen. Ja. Det ved jeg ikke, om du er klar over. Der spillede, men dengang der havde vi et lille... vi havde sådan, så vi kunne lave et kammerorkester. Og jeg kan huske, vi blev brugt. Det der skoleorkester. Der spillede jeg violin. Der blev vi brugt til som studieorkester for de musikstuderende op på universitetet. Og så kunne de øve sig så på kunne, så kom de ned. Ja. De holdt jo til oppe på i Amaliegade. Og så gik de ned til os og skulle have overstået, for det var obligatorisk på den musikvidenskabelige uddannelse. Der skulle man have så mange lektioner i direktion. Mm. Også i børnekor direktion, ikke? Ja. Men det har jeg nu ikke stået model til, men det fik de ikke lov til. Det tog Vøldikke og Krissermor og Niels Møller, sagde kan jeg huske. Nå. Ja. Men det var en, der hed Carsten. Nej, han hed Poul Flidelius. Ja. Han tog sig af musikskolen. Han var chef for hele musikskolen, og han ledede til daglig vores musikskoleorkester. Ja. Mm. Og vi blev så brugt som føl for de musikstuderende. Og jeg kan huske, at så havde vi en afsluttende koncert hvert år, hvor de der musikstuderende, de var rystende nervøse, når de skulle ned til os og til eksamen i deres direktion. Fordi I var så kritiske, så dygtige måske? Ja, vi var nok meget kritiske, og de kunne godt mærke det. Og jeg vil også så sige omvendt, der var mange af de der musikstuderende, de var ikke... Dygtige, nej. De var ikke... De kan godt være, at de blev gode musikundervisere og forskere og... videnskab, men der var mange af dem, de havde ikke det der, du ved, der var mange af dem, der ikke var gode til men, det. Men nu er vi kommet til Bornholm, og ja. Så er kommet til Bornholm, så har du altså alt det der skolekor, ja. Men der var, du kom jo I også, med, du, kom jeg, jo, I og med, men, ja. Du kom jo i med noget musik. Ja, i og med, at jeg var, synes jeg selv, ret god til violin, og havde haft meget glæde af at spille i forskellige ensembler, mens jeg boede i København sideløbende med skolen. Jeg spillede i amatørsymfonikerne, jeg spillede i studenter, da jeg blev så gammel, så kom jeg med i gymnasiet, så kom jeg med i studenteroperaens orkester. Og jeg var med i Gemikonskor, det var og så sang du, ikke? Jo, og så da jeg gik i overgang og kom med, kom heldigt over min overgangsperiode. I parentes bemærket, så er det jo ikke alle drenge, der går i overgang, der kommer til at synge godt nej, i den. Nej, de bliver ikke der så gode. Der er mange, det har jeg flere eksempler på, nogle af de allerbedste sangere, vi havde drenge i drengekoret, og som ofte var solister nede i Slotskirken til altså, de der fredagskoncerter. De fik ikke deres stemme igen, så de kunne bruge den til noget særligt. Det gjorde særligt. H.C. Andersen jo heller ikke. Det gjorde han heller ikke, nej. Nej. Han ville gerne have været. Ja, det ville han, operasanger. Nej, men... Nej, jeg kom til at synge igen og kom med i Unge Akademikers Kor, og jeg kom med i, jeg blev assistent i radiokoret de sidste år, jeg boede i København, inden jeg flyttede til Bornholm, og havde nogle vidunderlige oplevelser. Så var det egentlig frygteligt at rejse derfra. Ja. Og nu må du fortælle, at du blev trøstet, da du kom herover. Hvordan blev du det? Jeg ved, at det gik jo bedre, end du havde frygtet. Det gik helt fantastisk, fordi der skete jo det, at da jeg en aften op på CF-kasernen har fået udgangstilladelse og skulle hen til min knallert og køre ned til Inger, der boede i Gudhjem. Det var en vinterdag. Det var en meget hård vinter for øvrigt. Og jeg havde min Velo Solex, som jeg skulle ned ad Døndalebakken, og så skulle jeg op igen for at komme til Gudhjem. Og det gik ikke særlig godt. Men... en aften, hvor jeg står og skal på vej hen til min velo der, så ser jeg en af mine kammerater, der hedder Flemming Aakjær, som også var CF'er. Mm. Han var bornholmer, han stammede nede fra... Mm. Eller han boede nede i Nexø. Han kom med sådan en underlig kasse, som jeg godt kendte. De lignede grangivligt et valthorn. Og så tænkte jeg, hvad i alverden? Hvem spiller valthorn? På Bornholm. Og hvor er han på vej hen?
Og så snakkede jeg med ham, og jeg var, jo, han var på vej ud til Rønne, han skulle jo spille i Bornholmske Musikamatørs symfoniorkester. Og de øvede hver tirsdag, var det dengang, ude i gymnasiets festsal, og spillede symfonisk musik. Mm. Og det havde jeg jo ingen anelse om. Og jeg spurgte jo ind til det, og fortalte, hvorfor jeg var interesseret, og jeg var jo spillet i violin, havde spillet i amatørsymfonikerne under Ibe Eriksson, og var haft store oplevelser i København, hvad det angår. Jamen, jeg var hjertelig velkommen til at komme med ud. Så tog jeg med derud, og så møder jeg, jeg vil næsten kalde det en åbenbaring, fordi der sidder et fuldt besat Wiener klassisk orkester. Når jeg siger Wiener fuldt besat, så er det altså, sådan en besætning. Ja. Det er sådan en besætning, som man havde op i Wiener, helt op i Wienerklassikens tid til den tidlige Schubert. Det vil altså sige et strygerensemble, første og anden violin af Brascher og Schelli, kontrabas, så var der oboer, klarinetter, og der var som sagt Flemming Aakjær på horn, der var fagotter, der var pauker. Jeg kan huske Per Juel Hansen. Gamle far, han spillede pauker. Ja. Han stod der og havde en lille cigarstump i munden, og så havde han sin schæferhund liggende nede ved siden af par, og så stod han og spillede pauker. Det er det eneste navn, du har nævnt. Nu kommer der nogle flere. Dirigenten, for at nævne den vigtigste person, det var Jørgen Stubb Jørgensen, søn af den gamle hjemstavnsdigter, fine digter, Christian Stubb Jørgensen. Ja. Han var skoleinspektør i Østermarie, og så var han jo en glimrende musiker og komponist for øvrigt også. Han stammede fra Aarhus og havde spillet på Varna, det der underholdningsetablissement, der ligger ude i Marcellisborg skov. Han kunne spille alle mulige instrumenter. Han var dirigent for Musikamatørernes Orkester. Men ude i det orkester, der sad så forskellige musikere. Der sad blandt andet, jeg kan huske koncertmesteren, han hed Poul Jensen. Han var maskinsmed ude i Rønne. En meget, meget dygtig violinspiller. Og en meget, meget stort mand, som vidste alt om, hvordan man håndterede en violin. Ved siden af ham, der sad der postbud Jensen op fra Allinge. Dygtig violinspiller. Der sad en hel række af, der sad den gamle frøken Kudielka. Ja. Siger det der noget? Ja. Frøken Kudielka, hun havde arbejdet. Hun lavede keramik. Nede hos Hjort. Ja, hun lavede keramik. Det var en østrisk billedhuggerinde. Ja, det er muligt, hun var fra Prag. Hun var flygtet fra det tredje, altså Nazi-Tyskland, dengang det begyndte at stramme til i 30'erne, så vidt jeg husker. Så var hun kommet til Bornholm og havde arbejdet i to perioder. Det her, det var så hendes anden periode hos Hjorts fabrikker som keramiker. Og hun sad og spillede violin. Hun kunne næsten ikke se mere. Hun var en meget, jeg vil ikke sige gammel, men ældre dame. Ja, det var hun. Hun var meget gammel, det var hun. Så sad der fru Sjelkunov og spillede cello. Var det hende, der blev 102? Ja, hun blev 102 år. Ja. hun gik til spil ude hos Flemming Berg, kan jeg huske, i mange år. Fordi da hun begyndte at få lidt gigt i sine fingre, hun var ellers klaverspiller. Hun var for øvrigt også lærerinde oppe på Norderskolen oppe i Østerlars. Der sad også bager Jørgen Dam fra Aakirkeby. Ja, så. Der spillede klarinet. Og så sad der Turet, kan jeg huske, der spillede fløjte. Det var så i de senere år. Hun kom med årets vittighed. Hun kom med en vittighed, hun sagde til bager Dam en dag, hvordan kan man blæse og have mel i munden? Det var frækt sagt. Ja, det må jeg sige. Der tror jeg, at det fik vi måske sagt den slutreplik, vi skal sige til vores udsendelse i dag. Hvordan kan man blæse? Hvordan kan man blæse og have mel i munden? Ja. Og hvordan er alt det der musik, det er dit hele liv, var? Det må vi snakke videre om. Det må vi snakke videre om, fordi men det bliver så først i næste uge, at seerne kan se det. Ja, jeg glæder mig. Og I kan også se det her en af de andre dage. Det kommer jo hver aften. Men tak for i aften.